Hej, og velkommen til. Det her det er min podcast, Broderiglæde, som handler rigtig meget om korsstengsbroderi. Det hænder jeg af til at have lidt strik med, fordi jeg elsker garn. Jeg er bare ikke særlig god til at strikke med det. Men som sagt, broderi, det er min alt opslugende hobby, interesse. Og nu har jeg en kat, der miaver. Det går jo glimrende. Jeg er også kun lige gået i gang her, ikke? Sidste gang, der glemte jeg at huske at fortælle om, ja, der har vi så Felix. Sidste gang glemte, det bliver noget værd at råde det her, men det må jeg altså lige leve med. Sidste gang glemte jeg det her spørgsmål, jeg faktisk skal stille jer, med hvordan I foretrækker jeres mønster, når I broderer. Og hele 56% af jer, der var 9, der havde stemt, så hele 56% af jer foretrækker papirkopi. Det var jeg noget overrasket over, men jeg synes også, det var lidt interessant. Og så resten fordelt sig med 11% på Pattern Keeper, Markup XP og Knit Companion og andet. Nu i går, der var jeg ude og høre broderisten i Greve. Og der var også en, jeg fik fortalt lidt om Pattern Keeper, fordi hun selv spurgte. Og så slog det mig lige pludselig, nu ved jeg hvorfor. Jeg tror, jeg kender grunden til, hvorfor der ikke er ret mange danskere, der bruger Pattern Keeper. Danskere er generelt meget mere til Apple-produkter end til Android. Jeg har ikke noget belæg for hvorfor jeg tror det, men jeg synes, det er helt vildt tit, at når jeg snakker med nogen og anbefaler Pattern Keeper, nej, men jeg har iPhone. Nå, ja, så kan du jo så ikke bruge det. Så det tror jeg faktisk måske, det kan være en af grundene. Men jeg ved det ikke. Men det er i hvert fald min teori. Fik jeg præsenteret mig selv? Det kan jeg heller ikke huske. Det er fredag eftermiddag, jeg er kommet hjem fra skole. Jeg er mega træt. Jeg har voldsomt bøvl med mit knæ. Jeg har fået konstateret det, der hedder Baker-syste. Det vil sige, at jeg går og halter. Jeg skal egentlig holde benet i ro, men jeg melder mig altså ikke syg, bare fordi jeg har det benet. Men det betyder så i hvert fald, at den her weekend kommer jeg til at skulle sidde rigtig meget med benene oppe. Det vil sige, at jeg kan brodere rigtig meget. Ja, det her det er så fra redigeringsrummet. Jeg kan jo så roligt konstatere, at det er fredag eftermiddag, fordi det kan da godt være, at jeg sidder og spørger, om jeg nu har husket at præsentere mig selv. Men får jeg det gjort? Nej. Så det råder jeg lige ud på her. Mit navn er Esther. Jeg er 58 år. Jeg bor på Stevns med mine 4 katte, og jeg elsker at brodere. Det er vist det. Så kan vi komme videre. Nå, men jeg har syet på en hel del siden sidst, og det har jeg så tænkt mig, at jeg skal vise jer. Så har jeg fået det, vi kalder Happy Mail fra USA. Og så har jeg lavet noget merchandise, som I måske har set, hvis I følger mig på Instagram. Og ja. Og så jo, selvfølgelig velkommen til de nye abonnenter. Jeg har fået et par stykker mere, og det er jeg jo super glad for. Nu nærmer vi os til 250, så jeg på et eller andet tidspunkt kan lave den her giveaway, jeg har snakket om. Men jeg tror egentlig bare, jeg vil til at komme i gang. Jeg havde på min engelske flosstube spurgt, hvad folk egentlig helst vil vide, når jeg fortæller mine projekter, og det var om det var mange dage, jeg havde syet på projektet, eller hvor mange sting, jeg havde syet. Og en lille overvægt til, at folk gerne vil vide, hvor mange sting, jeg havde syet, så valgte jeg faktisk, at så prøver jeg begge dele. Og det tænker jeg, det kunne jeg lige så godt også tage over her. Så lad os komme i gang. Allerførst, så er jeg faktisk færdig med noget. Det er den her, der hedder Witch's Shoe. Den har jeg syet 1432 sting på, og så blev den færdig. Og jeg synes, den er så fed. Og nej, den er ikke blevet strøget nu. Det gør jeg, når jeg skal til at montere den. Jeg satser på, håber på, at jeg kan montere den her weekend her. Jeg regner med, at jeg laver den til en pude. Men det kan også godt være, at jeg laver den til flat fold. Det har jeg ikke rigtig fundet ud af endnu. Så går jeg sådan lige og tænker lidt over, hvordan der vil ledes.
Men jeg synes virkelig, den er blevet fin. Den har jeg været rigtig, rigtig glad for at sy på. Så. Det var altså Witch's Shoe. Den er lavet af Soda Stitch Designs. Og den er syet på 16 count, som jeg pludselig er begyndt at blive meget, meget glad for. Der er flere og flere af mine de projekter, jeg starter op. Jeg faktisk syer på 16 count. Og det hedder Dirty, og det er Zweigart, som man kan se på den her. Det er nok en af mine yndlings. Den er simpelthen super god til, når man skal lave sådan noget lidt spooky. Jeg synes, at den er afsindig god baggrundsfarve. Så. Så har jeg syet en lille smule på, nu må se, Vampire. Jeg har syet på den en dag og 127 stik. Så det er jo ikke, fordi det er særlig meget. Og jeg sætter selvfølgelig et billede ind, når jeg har det, af hvordan det så ud før. Så jeg er ikke sikker på, at I overhovedet kan se noget. Men denne her, den er af The Witchy Stitcher. Og den er syet på 16 count af Ida, som jeg har håndfarvet. Og ja, jeg kunne sagtens blive færdig med den rigtig hurtigt. Men jeg elsker at sidde og sy med den, så jeg tvinger også mig selv til ikke at sy på den hver dag. Men det har jeg vist sagt før. Og apropos det der med, hvad jeg har sagt før, så har jeg fra dags dato besluttet, at jeg optager min engelske og min danske flosstype samme dag. Og det er der flere årsager til. For det første, i starten der havde jeg sådan, at jeg ville optage dem for skudt af hinanden. Fordi jeg synes, dengang jeg lavede tysk og engelsk, det var for meget arbejde. Nu er det bare sådan, når jeg laver den danske her, så skal jeg faktisk ikke redigere særlig meget. I hvert fald ikke i min talestrøm. Det er mest, hvis jeg pludselig hoster eller nyser eller et eller andet. Men det er sådan, at jeg bare kameraet og kører. Det er lidt anderledes i den engelske, så det er sådan, at jeg er træt, for så får jeg nogle gange sagt, når jeg slutter, så er jeg nødt til at tage om og sådan noget. Og så må jeg optage det igen, og så skal der noget, der skal klippes ud og bla bla bla. Men som sagt, fra dags dato har jeg besluttet, at jeg optager begge dele, og det er fordi, at pludselig gik det op for mig, at når jeg optog for skudt, så skulle jeg faktisk optage hver weekend. Det havde jeg ikke lige gennemskud, dengang jeg valgte det. En anden ting er, at det er faktisk ret besværligt at holde styr på, jamen, har jeg vist den her på den danske, eller var det den engelske, jeg viste på, og hvad med nu, hvor meget jeg har syet og sådan noget. Og derfor har jeg lige, før jeg optog den her, har jeg faktisk lige optaget den engelske, og det er altså ikke mere end 4-5 dage siden, jeg lavede den sidste engelske, så det bliver sådan lidt mærkeligt, at den kommer sådan ret hurtigt, men sådan er det. Fordi så kan jeg bare køre derudad, og fremover bliver det så sådan, at som sagt, jeg optager begge to samme dag, men jeg sender dem ikke nødvendigvis ud samtidig. Så. Men lad os komme videre. Så det her, det var som sagt Vampire af The Witchy Stitcher. Så har jeg syet på Vintage Pumpkin Carriage, også Witchy Stitcher. Den er en del af det her Stitch Spooky in September 2024. Den ser sådan her ud. Den bliver syet på 18 count af Ida, som er, jeg tror det er det, der hedder Silver Lurics. I kan godt se, at der er sådan noget genskin i. Jeg har syet på den en dag, og jeg har syet 220 sting på den. Den har jeg været kørt rigtig træt i, men så fik jeg lige gentegnet mønster, så den nu er i Pattern Keeper, hvor jeg kan søge efter symbolerne, og det har altså lettet arbejdet rigtig meget. Fordi der er flere forskellige blå og flere forskellige orange farver, og det var noget vagt rod at sidde med, synes jeg. Man bliver lidt forkælet, når man er vant til, at man kan sidde og søge det hele. Så har jeg også syet på Halloween Witch, også af Soda Stitch. Den har jeg syet på en dag, og jeg har syet 269 sten. Den ser sådan der ud. Det, jeg har arbejdet mest på, det er det her.
Den er på, tror det er 16 count, og så er det på det her, som jeg har holdt op med at købe, det her AIDA med tern på, fordi jeg bruger altid ikke rigtig de tern der til noget. Jeg synes, de er lidt irriterende. Så. Men altså, det er nok fordi, jeg i så mange år har været vant til at sy uden de der tern, så de faktisk er mere til besvær. Så, ja. Jeg har også syet på, lad os se nu, der er rode her, men også på den, der hedder Halloween Jar. Den har jeg syet på i 2 dage, og jeg har syet i alt 765 sten. Og det er altså den her år, jeg har syet på. Den er syet på 14 count af AIDA, som jeg selv har farvet. Den er også af Soda Stitch, og den er også en del af den her Stitch Spooky in September 2024. Og jeg er virkelig glad for, at jeg syr de her to lige ved siden af hinanden, så det bare bliver et billede. Jeg synes simpelthen, altså prøv at se her med det her, hvad hedder det, backstitching, hvor flot det bliver. Man kan virkelig se forskel. Nu hvad for noget, der har backstitching, og hvad for noget, der ikke har endnu. Og nu har jeg en kat op på spisebord. Køkkenbord. Skip jo. Skip jo. Ja, øjeblik. Så er jeg tilbage. Katten er nede fra køkkenbordet. Jeg har også syet på Weeping Hellegård. Noctiflora Designs. Det er også hende, der laver den her Vampirum Sal, som jeg har kørt sur i. Den her. Den har jeg fået arbejdet pænt meget på. Jeg har fået syet, jeg har syet på den i 2 dage, og jeg har syet 517 sten. Og her er der i hvert fald håb om, at jeg måske bliver færdig til det her Halloween. Den er på 16 count, og det er mig selv, der har farvestoffet. Og den er, så vidt jeg husker, også en del af mit Stitch Spooky. Jeg har også syet på noget Halloween, som ikke er en del af det. Vampire for eksempel. Den er ikke en del af det. Så har jeg syet lidt på Halloween Cat, som er af Stitches Love Shop. Stitches Lover Shop, tror jeg, de hedder. Jeg smider et billede på, hvis jeg har et billede af, hvordan det så ud før. Den ser sådan her ud. Den har I vist ikke set før, eller også er det meget, meget lang tid siden. Den har jeg arbejdet på 1 dag, og den har fået 275 sten. Den er syet på 18 count. Og så det her Silver Lurex, tror jeg det er. Og jeg har selv farvestoffet. Og den tror jeg så ikke, man skal regne med bliver færdig i det her, til det her Halloween. Jeg købte det her Silver Lurex, jeg købte rigtig meget af det, fordi det var meget billigere. Men man kan måske godt se, det er sådan ret groft. Og det vil sige, at det er faktisk ikke særlig behageligt at sy på. Og resultatet ser pænt nok ud, så derfor så kæmper jeg mig videre, men så fedt synes jeg heller ikke, det er. Nu se. Så har jeg kun 2 tilbage. I det sidste nummer af Cross-Stitch Magazine på Readly-appen, der viste de her, og jeg faldt for dem med et brag. Og på trods af, at jeg også sådan, og ved du, det er det, der altid sker for mig. Der sker altid det, at så planlægger jeg et eller andet, så kan det være Stitch the Summer Olympics, så kan det være, jeg skal være med i den her Vampirum Sal, så kan det være din, så kan det være datten, og så ser jeg pludselig et eller andet mønster til, det bliver jeg nødt til at starte på. Så jeg får ikke syg lige så meget på det her Stitch Spooky in September, som jeg egentlig havde tænkt mig, men jeg har da trods alt syg på en del af dem, jeg skal syg på, og i dag, der tænker jeg, at jeg skal syg lidt på en af de der Autumn Lane Stitchery, så jeg også kan hakke den af. Nå, men jeg har en til, der er færdig. Den her har jeg kaldt Berries.
Jeg synes simpelthen. Jeg vender den på hovedet. Jeg synes simpelthen, den er så flot. Altså, prøv lige at se. Uff. Og den er syet på 18 count. Og igen, I kan se, det her. Som jeg ikke rigtig gider, det stof. Men jeg bruger selvfølgelig det stof, jeg har til overs. Jeg bruger det bare som almindelig hvidt stof. Fordi jeg lægger det bare i blød natten over. Og så i koldt vand, og så næste dag, så er det væk. De der streger der. Jeg gider ikke rode med sådan en pind. Så den er færdig. Den har jeg kaldt berries. Den anden, den jeg kalder chestnut, altså kastanje. Jeg skal måske lige sige, at den her, den arbejder jeg på sammenlagt i 5 dage. Og syde de her 3.132 sting, som der nu er. I hver af de her. Og den her, den har jeg så arbejdet på i 2 dage. Og jeg har syet 1.158 sting. Og alt det her, det skal bare fyldes ud med den lille farve. Det er derfor, jeg har omkranset det, fordi sådan en dag, når jeg sidder og træt, så kan jeg bare fylde det her ud. Og der er alligevel et par hundrede sting her. Så den er ikke så fin lige nu. Altså, jeg synes, den er lidt kedelig at kigge på. Jeg kan godt lide det færdige resultat, men det her synes jeg er lidt kedeligt. Men sådan er det jo bare en gang med broderier. Der var den anden her lidt nemmere, fordi lige så snart jeg begyndte at lave kanten, så fik jeg allerede nogle motiver. Så jeg har selvfølgelig, hvad jeg vil sige, og der har vi Skip jo, ham der kravlede på køkkenbordet lige før. Jeg har selvfølgelig proppet den i patternkeeper, så det er mega nemt at sidde og sy efter. Så, og jeg syr det på sådan en rest af det her, fordi så kan I se, au, hiver mig i håret, flag, at så er der i hvert fald plads til de andre også, og så er der faktisk noget stof til overskud. Udover det her, fordi det lyder jo ikke at syde ret meget, når man tænker på, at det alligevel er 14 dage, så har jeg faktisk også syet på et andet projekt, som jeg ikke kan vise jer. Det er jo et bestillingsprojekt. Det er jo normalt noget, jeg overhovedet ikke gør mig i. Men jeg fik den her henvendelse, og så synes jeg, at projektet lød sjovt, og eftersom jeg også skulle lave mønster, det var bare noget tekst, eftersom jeg også skulle lave mønster, så kunne jeg ligesom næsten selv bestemme, hvor stort det skulle være. Og så det blev på lidt over 3.000 sten. Så det har jeg altså også syet. Men det kan jeg jo ikke vise jer, fordi det er noget meget personligt, som jeg så har siddet og syet, og jeg har fået det sendt afsted, og det er blevet modtaget i god behold osv. Så, men det skal også bare lige, det tæller selvfølgelig med i, hvad jeg har syet på. Apropos det der med at sy, så var jeg ude at høre broderisten i går i Greve. Og der fik jeg jo, det gør man altid, så får man sådan et kit. Og nu holder jeg lige hånden henover, fordi mønstret er her. Jeg har jo syet det her en gang. Fuck bagsiden. Og det var selvfølgelig derfor, jeg valgte den bagside her. Hun har lavet lidt om på mønstret. Den man fik i går, der står fuck bagsiden og for ro i skallen. Men det får jeg altså ikke syet. Så det her, det bliver en af giveawayen i min kommende giveaway. Eller det bliver en af præmierne i min kommende giveaway. En anden præmie. Jeg har fået lavet sådan. Jeg har fået lavet to krus. Og det ene er selvfølgelig til mig selv. Det var et meme, jeg så. It's okay if you don't like cross stitch. It's kind of a smart people hobby anyway. Så jeg har fået lavet to af dem. Og det ene, det bliver så. Det bliver nok hovedpræmien. I den her giveaway, tror jeg, lige nu i hvert fald. Og det er så grønt inden i. Og der var faktisk nogen, der spurgte mig, om jeg ikke kunne lave den med strik og hækling også. Og det er jeg da begyndt at overveje, måske. Men hvis jeg vælger at, og ikke fordi jeg skal lave en produktion som sådan, men hvis der nu er interesse for sådan et krus, så jeg kan ikke sige noget som helst om prisen lige nu, fordi prisen afhænger af, hvor mange der vil være interesseret. Fordi det er klart, jo flere der skal laves, jo billigere kan man få det. Så. Men jeg har faktisk lavet layout til både hækling og strikning også. Det er ikke helt færdigt, men jeg har da i hvert fald siddet og leget lidt med det. Og så må jeg så se, om det er noget, jeg gider. Så hvis du kunne tænke dig måske og købe sådan et på et tidspunkt, så må du gerne fortælle mig, om du kunne have interesse for sådan et enten med
strikning eller hækling eller korsting. Jeg lavede selvfølgelig også postkort, fordi jeg holder rigtig, rigtig meget af det her citat. Jeg har... Så man kan i hvert fald være sikker på, at hvis man vinder i min giveaway, så får man også en kort her, fordi jeg har fået dem lavet for at have noget at skrive på, når jeg sender post til folk. Det er jo ikke, fordi man sender så meget post mere. Jeg var jo som sagt ude og høre Bruderisten, og så købte jeg sådan noget vandopløseligt af Ida, fordi jeg og rigtig mange af mine kollegaer, vi har den samme jakke, som vi fik af vores skole på et tidspunkt. Og det er sjældent, at jeg tager den med i skole, for jeg er altid bange for, at den bliver væk. Eller den bliver taget med hjem af en kollega ved en fejltagelse. Men så tænker jeg, hvis jeg nu prøver at sy med det her, bare mine initialer, med sådan noget neongrønt eller sådan noget, og så sådan lige foran, så tror jeg faktisk, at jeg får lov til at have min jakke i fred. Udover det her vandopløselige Aida, så har jeg faktisk fået købt to nye mønstre. Nu viser jeg bare lige, hvordan originalerne ser ud. Det ene har jeg faktisk fået kørt ind i Pattern Keeper med min egen farve. Jeg har lavet nogle små ændringer i farverne. Den anden sidder jeg stadigvæk og arbejder på. Lige nu der smækker jeg bare vilkårlige farver på, og så når jeg har fået tastet det hele ind, så begynder jeg så at sidde og lege med farverne, fordi jeg bryder mig ikke rigtig om originale farverne. Men nu er det blevet tid til fokus på en designer. Og den designer, jeg har valgt i dag, det er Hands On Design. Det vil være synd at sige, at jeg har syet ret mange af hendes designs. Og det undrer mig egentlig lidt, men det er nok fordi, jeg har gang i så meget forskelligt. Men jeg kan rigtig godt lide rigtig mange af hendes designs, og det er heller ikke specielt svære mønstre, og jeg kan virkelig godt lide. Men det er som sagt bare ikke blevet til særlig meget. Hun laver også flosstube. Hun har faktisk lavet over 100 flosstube. Og nogle af hendes videoer, det er sådan nogle tutorials. Jeg synes, hun laver nogle afsindigt flotte sådan finishes af forskellige projekter. Så hvis man er interesseret i, og hvordan man også kan færdiggøre, i stedet for altid bare at putte det i rammer, så kan jeg helt klart anbefale at gå ind og se nogle af hendes tutorials. Hun laver også almindelige flosstube, men hendes flosstube, det er altså altid salgskanal, hvor hun viser det nye designs, hun har arbejdet med. Sådan noget. Men det er tit, hendes mand han er med, og de står også tit og snakker om mad og sådan noget, så det er egentlig en ret hyggelig podcast, eller flosstube. Hun har rigtig meget, altså mens jeg snakker, det ved I, så kommer der en masse billeder op af hendes stil. Og noget af det, hun har, det er det her med de her små firkanter her. Og jeg har aldrig prøvet at sy en. Jeg har heller ikke prøvet at lave en af de her andre. De her, hvor de sætter en knap i. Nu kan jeg ikke huske, hvad det hedder det nu. Nå. Men det er også en plan for, at det skal jeg lave på et eller andet tidspunkt. Men den eneste, jeg har lavet af hendes, det er den her. Den er jeg altså gengæld også super begejstret for. Jeg så den som noget af det aller første af de her forskellige, hvor jeg bare tænker, wow. Den skal jeg da simpelthen have fat i, for jeg synes simpelthen, teksten er så sjov. If you're reading this, then you are blissfully unaware of what is creeping up behind you. Og den er jeg så glad for. Og bagsiden ser sådan her ud, og det hvide her, det er selvlysende. Det er edderkopspind, så det har jeg altså købt ret. Det købte jeg i Danmark, det stof. Det har jeg købt pænt, jeg tror jeg har købt 1,5 meter, sådan lidt, fordi det skulle jeg i hvert fald have nok af til mine Halloween-projekter. Men jeg er super glad for den her. Den blev syet på 16 counts, som jeg selv farvede. Og nej, jeg synes virkelig, den er sjov. Hun kører meget i sådan noget med serier. Og hun har seasons. Hun er rimelig aktiv på Instagram også. Jeg synes da virkelig, du skal prøve at tjekke hende ud. Jeg skal nok linke til både hendes hjemmeside. Hun har faktisk også en Facebook-gruppe. Den er jeg så ikke medlem af. Men jeg følger hende på Instagram. Tror jeg nok. Åh, det tror jeg godt. Og ser også nogle gange hendes YouTube. Og ja, så hendes hjemmeside. Ikke? Jeg tror, mønstret på den her pude her, den købte jeg vist på
Jeg tror, jeg købte den på Casa Chinina, eller så købte jeg den på et... Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke huske det. Jeg købte det tilbage i 2020. Jeg blev færdig med den i... Se, hvad står der. 22 blev jeg først færdig med den. Jeg var lidt længe om at sy den. Det meste af det, det er DMC, men det her oppe, jeg ved ikke, om I kan se den, faktisk skifter lidt farve. Det var første gang, jeg prøvede at sy med en af de her, hvad er det, skiftende farver. Gud. Ej, hvor sjovt. Ved I, hvor mange gange jeg har vist den her pude frem? Ingen har set det. Heller ikke mig selv. Der mangler nogle sting der. Jeg har nok været så forhippet på at blive færdig, men det er altså ikke nogen, det er ikke noget, jeg gør noget ved nu. Jeg synes bare, det er sjovt. Man lægger jo ikke mærke til det som sådan. Ja, nu gør jeg jo, fordi jeg har sagt det. Men ellers... Ej, det var da lidt sjovt. Nå. Ja. Der er en ting tilbage. Jeg skrev for... Ah, det er... halvanden måned siden eller sådan noget. Gav jeg udtryk for min frustration over på Instagram. Fordi jeg havde jo købt det her mønster. Normalt kan mere bil, jeg kun købe sit kit, og som følger af denne podcast ved, så kan jeg ikke fordrage kit. Jeg har fået den... Den var ikke super nem at scanne. Altså, nu kan jeg ikke vise jer mønster. Man kan godt se, at den har sådan lidt mærkelig størrelse. Men det lykkedes mig at få den scannet ind, og få den lavet op til pattern keeper. Og så var det jo så, at jeg fik købt perlerne, troede jeg. Det viser sig så, at der hvor jeg havde kigget, det er den der hedder 1, 2, 3, eller 1, 2, 3 stitch. Det er nemlig super smart, når man har et mønster, så kan man gå ind der, så kan man se, hvad er det, jeg skal bruge helt præcist af de her forskellige perler osv. Jeg havde ikke lige det nok, fordi jeg ikke er vant til at sy mirabilia. Jeg havde ikke lige været opmærksom på, at den ene af de her perler, den faktisk manglede. Så var jeg inde og kigge den anden dag igen, og så kunne jeg så pludselig se, at nedenunder stod der, at den her ene slags, den var discontinued, det vil sige, at den ikke blev lavet mere. Og så var der så angivet erstatning. Det var fordi, jeg sad og pludselig kiggede på et nærbillede af det her, hvor det blev syet, og så kunne jeg pludselig se, at jeg har da ikke nogen blå perler. Og så fandt jeg så ud af det. Nå, hvorom alting er, jeg har nu fået bestilt. Jeg har bestilt de der erstatningsperler, men jeg synes ikke, de har den rigtige blå farve. Den originale blå farve er sådan lidt mere turkis. Og den her er sådan lidt mere mørkeblå. Og så, sådan, Og så sad jeg og kiggede de andre igennem. Det endte med, at jeg købte 5 forskellige. To pakker. Der skal bruges 2 pakker, så jeg købte 2 pakker af 5 forskellige. Og det kommer en gang i næste uge. Og så kommer jeg selvfølgelig også lige til at købe noget hvidt 16-count stof, fordi når jeg alligevel skal handle der, så skal jeg selvfølgelig have noget, jeg kan farve på. Og jeg syrer jo pænt meget, så jeg kan godt se, nu min hylde den er igen begyndt sådan at blive lidt tom nogle steder. Nå, så jeg kan altså ikke vise jer de nye perler endnu. Men, som sagt, jeg havde jo så siddet og brokket mig og beklaget mig over, at det her garn, man skulle bruge til det, med silkegarn, det findes kun et sted i Europa, i England. Og hvordan er det nu lige med, når man vil bestille noget fra England nu, efter Brexit? Det koster kassen, og PostNord, de tager sig grundigt betalt. De tager sig rigtig godt betalt. De tager 160 kroner bare for at holde dit brev i hånden. Derudover vil der komme 12. Der vil komme ekstra 12, hvis de varer, du importerer, har en værdi. Altså, de er så stride. Hvis det, du importerer, det har en værdi på mere end, jeg tror, det er 42 euro, så bliver du lige bonget oveni. Nej, hvor er jeg træt af det system. Det ender med, at jeg bliver nødt til at tage en tur til England, fordi jeg bliver så irriteret over alt det, jeg ikke kan købe noget. Så var der en amerikaner, Kristin, som skrev til mig, at hun godt ville hjælpe mig. Og så... Hun skulle lige på ferie først og sådan noget, men så en dag så skrev hun så, nu havde hun faktisk sendt det her garn til mig. Og jeg var bare sådan lidt, wow, så beder vi lige se, at det går fint med tolden og så videre. Den 29. august,
får jeg notifikation i PostNord-appen, at den er blevet stoppet i tolden. Og jeg tænker bare... Og senere samme dag, så får jeg at vide, at den er nu er blevet sendt videre. Og jeg tænker bare, yes, PostNord får ikke 160 kroner af mig den her gang. Og så sker der ikke mere. Og jeg tænker, nå ja, men jeg ved ikke, om I har prøvet den der bot, som kun har de der præfabrikerede svar, og det er afsindig svært at komme ind i. Man kan godt komme ind og få fat på kundeservice nogle gange, hvis man er heldig, men det er afsindig svært, og jeg fra gang til gang, det sker heldigvis ikke så tit, kan jeg simpelthen ikke huske, hvad det er, jeg gør. Så jeg er jo ved at få fnider af den der åndssvær bot. Og den blev bare ved med at fortælle mig, jamen din pakke, den er på en af vores sorteringscentraler, og du kan forvente at få den efter 5 hverdage. Nå, det. Så gør jeg ikke mere ved det lige nu. Jeg venter til de der åndssvær 5 hverdage, de er gået. Jeg ventede faktisk, da der var gået 7 hverdage, for der er stadigvæk ikke hørt noget. Og for at gøre en ret lang historie, bare en lille smule kortere, så lykkedes det mig så at komme bagom og komme i kontakt med kundeservice, da der var gået 10 eller 11 hverdage, og det eneste, jeg bare skrev, det var, jeg undrer mig lidt over, at de der 5 hverdage nu er, for, altså, nu har jeg ventet dobbelt så lang tid. Og så fik jeg selvfølgelig svar tilbage. Og ved I, hvad de svarer? Ja, vi beklager. Jeg kan simpelthen ikke se, hvor den er henne, din pakke. Så du bliver nødt til at bede afsenderen om at indgive en klage. Fordi du skal nok regne med, at den er tabt. Og jeg tænkte bare, det gør de simpelthen ikke imod mig, det her. Hvordan kan den gå tabt? Altså, nå. Og jeg skrev jo så til Kristin, der jeg sagde, ja. Og hun var bare sådan, ej, hvor åndssvagt. Nå, det var ikke noget at gøre ved, hun vidste ikke, hvordan hun skulle ansøge sig. Lad nu være med, eller klage, lad nu være med det der klage og så videre. Nu venter vi lige og ser, at det kan jo være, at den dukker op. Jeg har ikke de store forhåbninger, men det kan jo tænkes. Nå. I forgårs. Ja, forgårs. Der skal jeg lige ind og tjekke, der vil jeg lige gå ind og tjekke, hvordan det nu ser ud med notifikationer. Og tror jeg så lige, jeg glor en ekstra gang. For I ved lige så godt som mig, at når du får notifikation fra PostNord, det får du jo nærmest, medmindre, jeg ved godt, man kan indstille den til nok at give færre, men jeg vil faktisk gerne have min notifikation, så jeg ligesom kan følge min post. Fordi jeg oplever ret tit, at det, den er længere om at dukke op, hvis den overhovedet dukker op. Og der får jeg både mail, og jeg får sms, og i PostNord-appen. Jeg havde intet hørt. Og ved I, hvad der så står på min PostNord-app? Pakken er... Forsendelsen er leveret. Undskyld, hvad? Det fattede jeg simpelthen ikke mere af. Jeg tænkte, nå. Så da jeg kom hjem, ganske rigtigt. Den var sørme blevet leveret. Jeg ved ikke, hvorfor de ikke engang har sendt mig notifikationer om det. Det ligner dem da ikke, jeg ved om. De har lidt dårlig samvittighed. Nej, det ved jeg ikke. Hvorom alting er. Jeg har nu fået de silkegarner, der skal bruges til. Det er Classic Colorworks Belsoir. Det er den, der hedder Icing. Og den fik jeg så 2 af. Man skal kun bruge en, men jeg synes, den var så flot. Den er sådan lidt creme, sådan en rigtig varm hvid. Ej, man kan altså ikke rigtig se den her. Der måske. Ja. Og så er der den, der hedder Fernfront, og Creme de Mente, og Bahama Breeze. Så jeg er bare lykkelig. Yes! Og når jeg nu får de der perler, jeg skal sy det alt korstingene først. Så teoretisk set kunne jeg godt gå i gang i den her weekend. Det kan også godt være, at jeg gør det. Så skulle jeg vælge stof, jo. Nu er det sådan, at det de kalder The Call For, det er 32 count. Jeg er ikke begejstret for at sy på 32 count.
Så jeg spurgte i en gruppe på Facebook, om man ikke kunne sy den på 28 count. Men det er jo det her med, at de her perler her, de skal jo gerne passe. Men der var flere, der så skrev, ved du hvad, du kan sagtens sy det på 28 count i stedet for 32. Perlerne kommer faktisk tit til at ligge lidt pænere. Og så kiggede jeg så mit 28 count igennem, og jeg synes bare ikke rigtigt, at der var nogle farver, der sådan passede til, når jeg sådan så på det, der var det originale. Tænkte jeg. Jeg prøver at kigge min 27 count. Og der var så en. Og fordi den her 27 count, den er hand-dyed, altså håndfarvet, så krymper den lidt, så passer den nok nogenlunde med 28 count. Så det blev til det her stof her. Som I kan se, er det også et Zweigart. Og det ser så sådan her ud. Nu skal jeg bare se, hvordan det ser ud med de her farver på. Jeg synes, det ser godt ud. Altså. Og så med alle de der perler, der også kommer på. Det, altså, prøv at, det bliver så super, super flot, tror jeg. Altså, jeg er sådan helt... Og nu hvor jeg sidder og viser det, kan jeg godt mærke, det kribler for at komme i gang med. Der skal jo også det her, altså jeg har vist det før, det her krænik, det er sådan et forfærdeligt tråd. Men det skal vist kun i et, så vidt jeg husker, så er det der krænik, det er kun herop. Ellers er det garn alle steder. Ja, ud over alle de der perler, ikke? Ej, jeg synes bare, det er så flot. Så det kan da godt være, at jeg går i gang med det her i weekenden. Det kan man jo aldrig vide. Så tror jeg, hvis der er noget omkring det hele. Jeg tror ikke, jeg har glemt noget. Nå, jo, jeg skal måske lige... Som sagt, så var jeg ude og høre broderisten i går. Det var så anden gang, jeg hørte hende. Om cirka et halvt år. På, der åbner Greve Museum. Det står også noget, der står også noget på deres hjemmeside. Der åbner Greve Museum en udstilling med hendes broderier, tror jeg da. Og det ser jeg da meget frem til. Og det kan godt være, at der dukker en overraskelse eller to op i forbindelse med den udstilling, men det tror jeg faktisk ikke, jeg må sige noget om. Det er kun for os, der var der i går. Så jeg tror bare, jeg vil lade den være der. Ja, og så er det så fra redigeringsrummet igen, fordi siden jeg optog det her i går, har det faktisk vist sig, at broderisten på sin egen Instagram og Facebook og alt muligt, jeg viser et billede fra hendes Instagram her, faktisk selv fortæller om det. Så det er faktisk ikke nogen hemmelighed, men det vidste jeg ikke, da jeg optog det her. Men I kan jo selv gå ind og læse mere om det også inde på hendes shop, hvis man gerne vil være med og gerne vil have et broderi på museum, så kan man faktisk hjælpe hende med det. Der er alle oplysninger på broderistens hjemmeside. Så bare kom i gang. Så tænker jeg, at jeg vil godt stille jer et nyt spørgsmål. Men den her gang, så tror jeg faktisk... Det er det samme spørgsmål, som jeg stiller på min engelske kanal den her gang. Og det kræver nok, at I skriver en kommentar. Enten under. Altså under her. Eller også i den der community tab, altså fællesskaben. Fordi jeg kunne rigtig godt tænke mig at vide, hvem jeres... yndlingsdesigner er, altså inden for broderi, korsting, og helst, ikke helst, men gerne korsningsbroderi. For det synes jeg kunne være rigtig sjovt at prøve at se, hvad er det folk godt kan lide at sy. Og jo flere der svarer, jo sjovere bliver det selvfølgelig, for så kunne man lave sådan nogle små plancher, ej ikke plancher, nu kommer jeg lige lidt over. Jeg tror jeg er ved at være lidt overtræt. Jeg tror ikke, at jeg nødvendigvis at redigere den her i dag. Simpelthen jeg er for træt. Og jeg skal også hvile mit ben, eller rettere mit knæ, så jeg tror måske bare, at jeg vil få smidt alt det her video her, jeg har optaget over på min computer, så det er klar til at blive redigeret i morgen. Eller måske i aften, det kan være, jeg går i gang i aften. Så, men du skal have tusind tak, fordi du så med. Jeg håber, du har lyst til at komme igen en anden gang. Du må meget gerne anbefale min kanal til andre, du kender, der er måske interesseret i broderi.
Det kunne være rigtig rart, at der var... Jeg kan jo se, at der er mange mennesker i Danmark, der interesserer sig for broderi, så det kunne da være rart, hvis de også gad at se lidt video på dansk om korsstensbroderi. Så jeg tror, det var ordene. Kan du have det godt? Til næste gang. Hej.